Jeg kommer ned fra 1986, dengang jeg var helt i orden at være amatør. Og jeg kom lige i tanke om, at dengang vi holdt fest efter divisionen, så opstod der et af de allervigtigste begreber inden for dansk kulturhistorie, nemlig en Jesper Olsen. Og til de af, der ikke var født dengang, så er en Jesper Olsen det, der kendetegner en tilbagelægning i fodbold. Jeg tror, det er en tilbagelægning til målmanden, det ender så hos modstander, som tager bolden og scorer og afhører kampen. Det er det, der hedder Jesper Olsen. Jesper Olsen er fodbold i Australien. og jeg har regnet på, at det er cirka 9.122 dage siden, jeg stod ved sikkert den samme pult. Dengang der havde jeg en hvid matinikjakke på, med skulderpuder, som gik sådan cirka herfra og så ud til Vestlæv. Det var meget moderne dengang, men jeg er sikker på, at det er moderne igen. Og jeg kom også i tanke om, at jeg dengang havde et enestående højt snit på karaktermadet. Nu her 25 år senere bestod mit arbejde forleden i at blandt andet tale om, hvordan man kan anvende hyldeblomster på nye og spændende måder. Og fra i dag af, der er faktisk arbejdsløs. Så høj karakter er absolut ikke garanti for, at man bliver til noget stort, men i mindst har jeg jo stadigvæk mit eget hår. Jeg blev spurgt, at jeg ville sige noget i dag, og sagde jeg, ja tak, det er jo en stor ære, men det næste var jo så, at jeg gik i panik, for altså, hvad fanden ved jeg? Og hvad er det sådan lige, man har lært de sidste 25 år? Jeg skal gerne lige sige sådan et eller andet klog, ikke? Ja, tro på det. Det skulle gerne være sådan noget med, at livet er alvorligt, og man godt kan have det sjovt imens. Have det sjovt, gør det for alvor. Så bliver det sådan noget med, at I kan gøre lige, hvad I har lyst til nu, bare der er et formål med det. Så det er lidt med, at noget i retning med, at livet er for dyrebart til at pisse på. Livet skal nok tage pisse på dig alligevel. Så spurgte min gamle klassekammerat, i løbet af de sidste 25 år, hvad de sådan ligesom havde lært. Og nogen skrev, at det er de kloge ord nu. Livet er ikke selvfølgelig. Det er skrøbeligt. Det er ikke sikkert, at du bliver 80 år gammel. Og det er muligt, at du i morgen eller næste uge kan få tæppet trukket væk under dig. Vær taknemmelig og udsæt ikke det, du rigtig gerne vil. En anden sag. Følg din drømme her i livet. Det er faktisk meget vigtigere, end man regner med. Og hvis man ikke gør det, så tror jeg, at man ender på sit dødsleje som et bittert menneske. Og inden var der en, der sagde, at du skal være lyttende og opmærksom, så kommer det, du skal bruge faktisk til dig. Og med et citat fra... Citater er jo inde, kan jeg forstå. Jeg er jo en homo fjolsus, så det... Et citat fra Martin A. Hansens Løgneren er, at man er på vej til at lære, at intet i verden er vigtigere, end man selv gør det til, og jo mindre højtidlig man tager sig selv, des mere usårlig vil man være. Tak til mine gamle klassekammerater og til Facebook. Så, jeg ved også godt, at sådan en dag som i dag, så er det stort set lige bygget, hvad der bliver sagt. Fordi der er ingen af jer, der kan huske noget som helst af det i morgen. Det er ikke skam. Så derfor så har jeg fundet på nogle korte ting, så hvis det nu er, man bare kan huske en af de ting, så er det meget. Det er blandt andet noget, det jeg har lært de sidste 25 år. Brug tandtråd. Der ligger en paradentose og venter i over 2031. Få dig nogle rykker. Få dig nogle arer på sjælen. Kys en masse frøer. Måske er en af dem en prins. Prinsesser er der masser af. De skal bare snaves. Pas godt på dig selv. Spis grønt. Rigtige venner kan ikke købe os på penge. Du vil gerne have deres penge. Ryd op efter dig, din mor er her ikke. Keep it real. Fake er det nye sort. Skyd ikke skylden på andre. Det er aldrig de andres skyld. Glem ikke også på mig.
De grønne vingummi er smager af tis. Fuck internettet. Det er en galeanstalt. Det er kun de gule sider, der er. Gør dig mystisk og lækker for andre, men lad være med at snyde. Kvinder hader drenge, der aldrig bliver væk. Mænd hader narfisen, så kan narfisken ikke gå. Jeg havde fordi det er hårdt, der er heldigvis andre, der har været hårde dage. Telefoner er til korte beskeder. Ringe er en lille by. Odense er en lille by. Aarhus er en lille by. København er en lille by. Hjem er der, hvor man lægger sine underhyrer. Den, der visker løber. Spol din kassettebånd tilbage, så de er klar til næste fest. Den er så nok længe, længe. Ja. Livet kan ikke planlægges, men det skal nok gå alt sammen med livet. Tænk du, hvis man havde vidst alt det her for 25 år siden, så var der nok noget, man ikke ville have gjort, og så var der nok noget, man måske netop ville have gjort, og så havde man sikkert lavet cirka de samme fejl igen og igen og igen. Så ja. Tillykke og pøj med. Vi går videre med et musikindslag.